I dag skal vi så starte med at se mig spille Call of Duty Ghost. Ja, i dag har jeg bare med. Vi kan desværre ikke spille nogle missioner, fordi det har han allerede klaret nok. Ja, til gengæld, hvis I gerne vil se det, så vil jeg gerne spille et par for jer. Og når Rasmus får en holder til den, så kan I se mig og Rasmus spille. Så jeg vil bare sige, at det bliver jo nok lidt voldeligt at se på. Så nu, hvis I ikke lige at se på vold, så vær venlig og gå ud af videoen nu. Men hvis I godt kan lide at se på folk, der bliver headshottet og skudt på, så må I meget gerne se den video. Okay? Og gå ind. Altså, lad være med at grine. Okay. Så, nu begynder vi. Ja, sæt dig derhen. Så. Husk også kigge. Okay? Og hvor længe skal vi optage? Men har du optaget? Ja, jeg er i gang. Godt. Og jeg zoomer sådan lidt ind, så vi kan se det bedre. Er det der på månen? Nej. Det er det ikke, Anton. Altså, det havde været rart, hvis du havde set lidt af de her videoer. Rasmus, det er første video! Ja, der er altså også andre, der har lavet videoer om det. Ja, og du begynder. Ja, undskyld, hvis det ikke er det bedste grafik. Jeg optager fra Rasmus' nye gamle telefon. Det er ikke den gamle. Det er faktisk den nyeste, jeg har. Ja. Så og måske... det er en lille tank lige nu. Ja, og bagefter er det måske mig, der skal spille en mission. Ja. Hvis I gjort sig fortjent til det, vil jeg holde kameraet godt. Selvfølgelig skal jeg lige se videoen igennem, inden at han sådan kan gøre alt. Men altså, han er jo meget god til at holde kameraet stille. Så ja, jeg går ud fra, at han er mere end klar. Så held og lykke. Vil jeg sige til dig, Anton? Og husk nu, hvis I ikke lige har set på vold, så gå ud nu. Helt enig. For lige så snart jeg røg ned, som det jeg gør nu, så er det altså for sent for jer, hvis I gerne vil se videoen. Men ellers så er det altid, men det er altid for sent, lige så snart jeg er skudt skud. Og ja, lad være med at se vold. Ja, og de kan selvfølgelig ikke se det særlig godt. Nej, og derfor beder jeg lige Anton om at gå ud af højt. Vær så at gå lidt ud af det, Anton. Okay, den står på 1,8. Det er kraftigt. Jeg elsker at skyde. Jeg flyver! Jeg spiller virkelig nice! Ja, men vi kommer ikke til at optage hele spillet. Nej, for altså selvfølgelig bliver vi også nødt til at tænke på, at det ikke skal komme til at tage timer og sådan noget. Men det kommer til at tage cirka en halv time max. Ja. Så husk nu, det er altid for sent, hvis man elsker at se videoer, men man hader at se vold. Jo, jeg vil lige køre lidt tættere på. Og der døde jeg så. Og bare rolig, jeg starter forfra igen. Altså, det er meget sjovt, sådan når man kigger på det. Men altså, nu når jeg har tænkt mig at fortælle jer det, så vil jeg bare sige til jer, at hvis man virkelig hader at se på vold, som jeg sagde lige før, så vær venlig og gå ud, inden I bliver 100. Ja, og hvis I kan lide at se det, så bliv. Og vær sød og giv et like. Ja, hvis I har en kode. Fordi det her, det er bare en ny YouTube-kanal, som mig og Rasmus lige, som min bror har lavet. Og som han så lige har givet mig. Ja.
Og Rasmus, jeg har logget på derhjemme på min egen computer også. Den her. Ja, koden. Jeg skal nok logge ud. Mange tak, Anton. Rasmus, det er stadig min kode. Ja, ja. Men Rasmus, jeg håber, du kan huske det her. Ja, ja. Du skal bare lige skrive den ned til mig. Du ved godt, hvordan man staver til Damhave. Ja. Og du ved godt, hvordan man staver til Megan også. Ja. Hvordan? M-E-G-A-N. Korrekt. Og I får den ikke at vide til andre lortefolk kan gå ind og hack min kode op. Og stort set er det jo faktisk min. Men det er stadig min bror. Ja, ja. Men det er jo stort set min. Ja. Og nu kører jeg så nogle folk ned, hvis de overlever. Oh shit, ikke fly! Ja, vi ved ikke, hvor lang tid vi kommer til at optage. Nej, det er ikke helt bestemt endnu. Men den er på 6 minutter og 27 sekunder. Ja. Og hvis jeg siger forkert, så sig et like. Hvad sker der? Hvordan hoppede du lige der? Man kan ikke hoppe med en tank. Det er måske heller ikke det, jeg har gjort. Men ja, altså nu vil jeg bare sige, at hvis I godt kan lide at se på Call of Duty videoer, så skal jeg, hvis vi nu bare kan komme op på måske 5 like eller et eller andet, så vil jeg mere end gerne lave en ny video med en anden bane. Hvor meget kræver det egentlig at springe sådan en 5 bomber? Ja, nej, faktisk ikke. Jeg ramte bare forkert lige før. Woohoo! Der røg der 2 personer. Der røg der 1. Og nu kommer jeg så til helikopter. Så ja. Ja, men vi kommer til at slutte lige om lidt. Anton, kan vi ikke godt spille lidt videre? Jo, når du har været død en gang til, så stopper vi. Okay. Woo! Jeg skyder jer ned i dommernikker. Eller bliver den bare til 10 minutter, eller 20, eller 19 sekunder. Ja, altså, vi ved jo ikke helt præcist, hvor lang tid det her kommer til at tage. Så altså, nyd videoen, så længe den nu var, og Den var 3. Hvor lang tid var den her bane egentlig, Rasmus? Kryds. det kan jeg ikke helt huske. Det er vist indtil man er klar. Rasmus, du skulle trykke kryds. Jeg ved godt, jeg hopper nu. Er det ikke den her bane, hvor I har exosuit? Nej, Har du slet ikke det? nej. Så, altså, husk selvfølgelig at sidde og give et like eller et eller andet. Sådan at jeg kommer til at lave en ny video, ikke? Så ja. Og Anton er selvfølgelig med, når vi laver den nye video. Ja, ellers skal jeg hjem på det tidspunkt. Ja, men selvfølgelig. Altså, når vi laver den nye video, så har vi selvfølgelig tænkt os at gøre noget specielt. Og altså, hvis vi jo nu ikke gjorde det, hvad skulle vi så kunne underholde jer med? Er det ikke rigtigt, Anton? Jo.
Og hvis I kan se den, jeg peger på her, så er det faktisk den, jeg skal bruge. Og det her er den tredje sidste bane, så husk nu lige at være så venlig og godt kunne lide videoen. Det vil nemlig være rigtig rart. Hvad skete der? Der er en kan blive sendt op. Eller jeg ved det, hvis den ikke er. Så er den sendt op. Hvad gør den? Jeg har 8 minutter og... 43 sekunder. 241 sekunder, ja, altså. Det er bare sådan noget i spængen her. Om 8 minutter stopper vi Rasmus. Okay. Og næste video, der viser jeg selvfølgelig den næste bane. Eller så viser jeg bare en af de første baner. Og nu stopper vi! Og det er selvfølgelig fordi jeg døde. Det er lovet, jeg jo Anton. Ja. Så nu stopper vi. Ja, vi ses! Ses!